Ja, jeg har så valgt at tage opgave 3, den med overfladeareal af masse og højde. Vi får først formlen, at overfladearealet er 71,84 gange massen opløftet i 0,425 gange højden opløftet i 0,725. Det er så formlen for overfladeareal. Så får vi så, at en 14-årig vejer 45 kg og 150 cm høj. Året efter er vedkommende 160 cm høj og har øget sin masse med 2,5 kg. Hvor stor er en procentvis forøgelse af overflade? Det første jeg så gør hernede, det er at jeg indsætter hans formel for da han var 14 år. Så hans masse var 45 kg og hans højde var 150 cm. Det fik jeg så til at være 13.697,7. Så indsatte jeg ligningen for da han var, formlen for da han var 15 år, hvor at højden nu var blevet til 160 cm, og massen den var så blevet til 47,5. Og det fik jeg så til 14.687,5. Så udregner jeg, hvor mange procent er steget, hvilket er, jeg tager det nye tal og dividerer med første tal, og så ganger med 100. Ud af det får jeg så, at den nye er 107,226% ud af gamle, så hans overfladeareal er steget med 7,226%. Så skulle jeg bestemme en forskrift for en funktion for en 160 cm høj person, som angiver overfladearealet som funktion af massen. Jeg laver simpelthen ligning om til en funktion, og så får jeg kasse hernede til at forkorte det. Så i stedet for a, så skriver jeg nu funktion af massen. Og eftersom vi allerede ved, hvad højden er, så har jeg bare skrevet det her. Jeg har så byttet lidt rundt på m og h heroppe, men det er i samme tal. Og så har jeg sat masse herover, stadig opløftet det samme. Og så har jeg bare fået kasse til at forkorte, hvilket vil sige, at den regnede det her stykke her ud. Sådan så det så lidt pænere ud. Og nu har vi så samme, som vi plejer at have med at f af den samme funktion, som vi plejer at have med at funktionen af x er lig b gange a opløftet i x. Og så skal jeg så finde ud af, hvor mange procent forøges overfladearealet for sådan en person, når massen forøges med 5%. Jeg kunne ikke finde på nogen smart måde at gøre det, så jeg brugte bare et eksempel, hvor jeg så tog massen til at være 50 kg. Det indser så i den funktion, som jeg fandt lige før, og som får jeg så kaste til at regne det ud, som så bliver 15.011,2. Så nu har jeg forøget massen, og så nu forøger jeg massen med 5%, som er 2,5 kg ud af 50, og så indsætter jeg det. Så nu i stedet for 50, så 52,5, hvilket så får til 15.325,7. Så igen finder jeg procentstigningen ved at tage nye tal, dividere med gamle og gange med 100, så bliver det til 102,095% af det gamle. Så det vil sige, at overfladearealet er steget med 2,095%, og det gør den så hver gang massen stiger med 5%.